I den forrige del af vores pencast betragter vi acceptproblemet for Turing-maskiner, der svarer til sproget ATM. Det er sproget bestående af alle de strenge på formen M,W, hvor at M er en Turing-maskine, og M accepterer W. Og det vi opdagede om ATM, det var et ATM. Er uafgørbart, men faktisk genkendeligt. Det vi vil gøre nu, det er, at vi vil betragte komplementet af ATM, fordi komplementet af ATM, det viser sig at være et ikke genkendeligt sprog, og det er også vældig interessant. For så har vi nemlig også sprog, der ikke engang er genkendeligt. Allerførst, hvad er det nu, at komplementet af et sprog, det er? Komplementet af et sprog L, det er alle de strenge, som ikke ligger i L. Når jeg siger komplement i det her sprog, og når bogen taler om komplement, så taler den ikke helt om det. Vi er kun interesserede i strenge på den rigtige form. Og hvad mener jeg med det? Nå, dermed mener jeg, at når jeg siger komplementet A til M, så er det sproget af alle de M,W, om det gælder, at M er en Turing-maskine, og M accepterer ikke W. Det er ikke helt den definition, vi har heroppe, fordi hvis vi husker, hvad ATM var, så var det jo sproget alle de strenge, som var på formen M,W, og M er en Turing-maskine, og M accepterer W. Men det her, det er jo ikke helt komplementet af ATM, for der kan jo også være en masse andre strenge, som ikke er i ATM, nemlig de strenge, som ikke er kodning af en Turing-maskine og en streng. Men i det her kursus er vi kun interesseret i strenge på den rigtige form, når vi taler komplement. Alle de strenge, som er på den rigtige form for at kunne være med i ATM, men ikke opfylder betingelsen for at få lov til at være med i ATM. Godt. Så ATM's komplement, det havde vi som sagt her. Og det jeg vil vise om lidt, det er, at ATM ikke er genkendeligt. For at kunne gøre det, så skal jeg have fat i et vigtigt begreb. Og det begreb, det er begrebet kogenkendelighed. Og hvad vil det sige, at et sprog er kogenkendeligt? Jo, et sprog L, det er kogenkendeligt, hvis det er sådan, at dets komplement er genkendeligt. Hvis L's komplement er genkendeligt. Og det jeg så vil kunne vise om lidt, det er, at ATM ikke er genkendeligt, fordi vi har et resultat om genkendelighed. Og kogenkendelighed, det resultat vi har, det kommer her. Det er et meget, meget nyttigt resultat. Det siger nemlig, at et sprog L er afgørbart. Hvis og kun hvis L er både genkendeligt og kogenkendeligt. Og for at bevise det her meget nyttige resultat, så skal vi vise begge retninger. Først så viser vi den der,
Dernæst så viser vi den implikation. Så lad os lige komme i gang med det. Først viser den implikation, så jeg antager, at L er afgørbart, og nu skal jeg vise. At L er genkendeligt, og jeg skal vise, at L er kogenkendeligt. Så det er i virkeligheden, at jeg skal vise, at L's komplement er genkendeligt. Nå, jamen, da L er afgørbart, jamen så ved vi jo, fordi alle afgørbare sprog er genkendelige, så har vi jo straks L. Genkendeligt. Det var der ingen ben i. Lad os nu vise, at L's komplement er genkendeligt. Og lad M i den forbindelse være en afgører. For L. Og vi bygger nu en genkender, jeg faktisk bygger vi en afgører for L's komplement. Den bygger vi ved systematisk at bytte om på ja og nej. Berlusconi-princippet. Maskinen ser sådan her ud. På input x. Jamen, så kører vi afgøren for emnet, kører vi på x. Og hvis nu, at M den afviste, det vil sige, at X ikke lå i L, så skal vi acceptere. Og hvis M den accepterede, jamen så skal vi bare afvise. Og den idé, det er jo nok. Fordi den her maskine vil acceptere de strenge, som ikke er i L, og den vil afvise dem, som ikke er, som er i L, og den afgør, vi har brugt her, så den her maskine her vil faktisk altid standes. Så det her, det er faktisk en afgør for. Et komplement. I hvert fald så har vi nu et L. Komplement er så i hvert fald også genkendeligt. Så det betyder jo så, at L er kogenkendeligt. Så nu har vi den ene halvdel, den her. Den har vi klaret nu, at hvis L er afgørbart, så er L genkendeligt og kogenkendeligt. Nu skal vi vise den anden halvdel. Den er lidt mere snedig. Så nu ved jeg, at L er genkendeligt. Det betyder, at der er en genkender. Den kan vi kalde M. Og vi ved også, at L er kogenkendeligt. Det betyder, at L's komplement er genkendeligt. Med en genkender M mærke. Og nu skal vi så bygge en afgører. For L. Men det gør vi ud fra M og M-mærke. Fordi hvorfor kan vi gøre det? Jo, vi ved jo, at for en hver X, vi nogensinde kan komme med, så gælder det, at enten så gælder det, at M vil acceptere X, eller også vil M mærke acceptere X, fordi enten så ligger strengen i L, eller så ligger den i L's komplement. Så en af de her to maskiner vil acceptere X. Jeg ved ikke, hvad for en af dem, men en af dem vil ikke. Så det, jeg gør,
det er sådan, at jeg bare ikke kører de to maskiner i parallel. Jeg kan ikke køre den ene efter den anden, fordi maskinerne er jo genkendt, de vil godt risikere at gå jo ind i lykke. Men hvis jeg kører dem i parallel, så går det meget bedre. Her er min afgører. For el. Så siger jeg på input x. Så kører jeg m på input x og m-mærke på input x, og det gør jeg i parallel, og jeg ved, at en af de to maskiner vil acceptere x, hvis nu m den accepterede x, jamen så stopper vi og accepterer. Det kan også være, at det var en mærke, der accepterede x. Det vil sige, at x lå i komplementet til l. Jamen, så skal vi afvise. Det er klart, at den her maskine, den vil jo altid stands. Og det er klart, at den svarer rigtigt. Så det, vi har her, dette er en afgører for el. Og det var det, vi skulle vise. Så hermed har vi, at hvis el er genkendeligt og kogenkendeligt, så er el afgørbart. Så har vi også forklaret det. Men hvad kan vi bruge det resultat til? Jo, det resultat kan vi bruge til at vise, at følgende sætning gælder. Nemlig at ATM's komplement ikke er genkendeligt. Og beviset, det er et lille argument. Tænk hvis ATM's komplement rent faktisk var genkendeligt. Jamen, så var ATM jo kogenkendeligt. Husk på definitionen af kogenkendeligt. Og hvis ATM er genkendeligt og kogenkendeligt, og så vil vi så få, at ATM var afgørbart. Fordi vi ved jo allerede. At ATM er genkendeligt. Den maskine, der er genkendt for ATM, det er jo den universelle Turing-maskine. Så hvis ATM's komplement var genkendeligt, så ville vi få en modstrid. Derfor kan ATM ikke være genkendeligt. Så det er vores første eksempel på et sprog, der ikke engang er genkendeligt. Hvis man skal tegne et verdenskort, så kunne vi jo lade verdenskortet se sådan her ud. En klasse af sprog, som var de afgørbare sprog. Det er en pænt stor klasse af sprog. Der er mange sprog, der er afgørbare. Alle afgørbare sprog er genkendelige. Klassen af genkendelige sprog indeholder de afgørbare. Så det er genkendelige sprog. Det var de afgørbare sprog. Men der er en langt større verden derude, fordi der er verden af alle sprog. Der er nogle sprog, som er afgørbare. Dem har vi set nogle stykker af. ADFA, ANFA, og der er flere. ATM er et genkendeligt sprog, men det er ikke afgørbart. Og komplementet til ATM
at et eksempel bålsprog, der ligger herude, det er hverken genkendeligt eller afgørbart. Det er ikke engang genkendeligt. Det her, det er nogle kongeeksempler på sprog. Det er sådan nogle eksempler, man skal huske, hvis nu at man bliver ringet op klokken 2 om natten og skal give et eksempel på et sprog, der ikke er genkendeligt, og sprog, der er genkendeligt, men ikke afgørbart. Og det er også vældig godt at kende nogle gode eksempler på at gøre bare sprog, hvis man bliver ringet op til kl. 2 om natten. Så det her verdenskort, det er værd at have i mente. Og det var slutten på den ordinære del af Pencasten.